Dennisø, vi skal til Viborg på torsdag. Er du overrasket over, at Viborg ikke har været mere suveræne i den her sæson? Det ved jeg ikke, om jeg er overrasket over. Egentlig ikke. Det er en god række, vi spiller i, og som det viser et par år efterhånden, så kan næsten alle hold slå alle, så nej, egentlig ikke. Altså, vi har også i de kampe, vi har mødt Viborg, haft rigtig godt fat i dem, som vi også så i fredags, ikke rigtig fået de resultater med, så nej, det er egentlig ikke sådan overrasket over. De har jo leveret lidt ustabilt, altså spillet en god kampe, spillet dårlige kampe. Tror du, der er en bestemt grund til, at det har været sådan? Vi kan jo se på os selv også. Vi har nogenlunde noget hen af det samme formniveau, vinder, og så taber vi, og så vinder. Så det er jo en meget ujævn række, kan man sige. Jeg tror, for Viborg handler det om én ting, og det er at rykke op. Og der ligger de trods alt stadigvæk rigtig godt til. Så det er klart, at det spillemæssigt, det er bare svært i første division. Vi har også selv spillet rigtig mange gode kampe og ikke fået det med, som vi synes, vi havde fortjent. Så det ved jeg ikke rigtigt. Det tror jeg ikke, der er nogen overensstemmelse over. Hvis nu du skulle vælge en spiller fra Viborg, som du tænker får en nøglerolle på torsdag mod os, hvem skulle du så tage? Det er svært. Jamen, det ved jeg ikke. Jeg håber ikke, nogen af dem kommer til at gøre synderlige gode præstationer. Det ved jeg sgu ikke rigtigt. Altså, det er jo lidt svært at stå og spå om. Altså, jeg kan jo ikke rigtig sige, hvem jeg synes, der kommer til at få en god rolle. Altså, det håber jeg ikke, nogen af dem gør. Og hvordan kommer vi så til at skulle gøre ondt på Viborg på torsdag? Jo, vi skal jo gøre det, vi har gjort i de mange kampe, vi har spillet mod dem efterhånden. Det er at dominere på bolden og få dem til at flytte sig rigtig meget og komme til at løbe efter os. Det har vi haft rigtig god held med i de sidste mange kampe mod dem. Så det er vel egentlig bare at køre på og så få smidt nogle kasser, bolde i kassen, som vi har manglet lidt. Og her til sidst tager du så et bud på kampresultatet på torsdag? Så længe vi vinder, så er jeg bedøvende ligeglad med, hvad vi vinder. Vi skal vinde den kamp, hvis vi skal gøre os gældende i det topræs der. Så jeg er fuldstændig ligeglad. Vi skal bare vinde derop. Tak for det, Dennis.